Det kan jeg ikke op til. Lige hør her. Det er sådan, der er ingenting, der er gratis her i livet, hvis man er med. Så betaler man altså 2 gange 200 kroner. Det er selvom jeg har fundet ud af, at I har haft det med nogle andre alfabeter til at få meldt jer på holdsport. 52 uger om året mødes ASAS Old Boys hold til en ugentlig træning. Blandt andet for at møde holdkammeraterne. Nye som gamle. Også selvom kalenderen siger den 8. februar, klokken siger 10, og temperaturen siger 3 grader. Jamen det er jo det her med at komme ud, ikke? Og komme ud og møde de her gutter, som man har kendt i 30 år. Komme ud og få noget motion, få pulsen op, få råbt lidt af nogen og komme hjemmefra. Mærk luften, så vi får det her fantastiske underlag, så der er ingen undskyldning for ikke at komme ud. Der er desværre ingen undskyldning for de dårlige afleveringer, men det er fedt. Satans. Ah, kom igen. Det er jo nemt at komme herover, og det er hyggeligt, og det er rart. Og man er lidt kendt, og man kender dem, der er her, så det er trygt og rart og fedt. Træningen på ASAS anlæg i Aarhus er ikke kun for hyggens skyld. De gamle drenge holder pulsen op indtil sæsonpremieren den 15. april. Ja, skorp! Skorp! For satan. Det er hårdt at være tv-star.